Hej og velkommen til vores guide omkring din opsætning af Shopify igennem Webshipper. Til at starte med vil vi logge ind på vores Webshipper-platform og tilføje et ordersystem. Her har vi muligheden for at vælge en række forskellige platforme til webshops. I dette tilfælde ønsker vi dog at vælge Shopify. Nedenunder skriver vi en URL eller en adresse til vores webshop, og her vil du selvfølgelig skrive URL'en ind til din egen webshop. Efterfølgende udfylder vi vores afsenderadresse og klikker opret. Det næste vi skal have gjort er at tilføje en shipper til vores system. Vi klikker på tilføj shipper, hvorefter vi bliver præsenteret for en liste af forskellige shipper. Du vælger selvfølgelig bare den shipper du bruger og udfylder dine egne detaljer. Efter vi har oprettet en shipper, vil vi tilføje en shippingrate. Vi udfylder de nødvendige oplysninger med et navn og pris. Ønsker vi at kunden skal kunne få sin pakke sendt til en pakkeshop, sætter vi flueben med GLS pakkeshop. Vi tilføjer Danmark til listen, men sender du til flere lande, tilføjer du også dem. Nu har vi gjort alt forarbejdet og skal til at installere Webshipper-appen inde på vores Shopify. Vi udfylder igen boksen med en URL til vores webshop og klikker på godkend. Vi logger efterfølgende ind på vores Shopify-konto, hvor vi bliver præsenteret med en Webshipper-app. Vi klikker Install App. Når den er færdig, burde vi nu kunne se, at den lille boks øverst skulle sige OK. For at teste om det hele virker, kan vi logge ind på vores Shopify-konto. Vi trykker så på Settings, efterfulgt af Shipping. Her vil vi kunne se, at vores webshipper-rate er blevet tilføjet. Yderligere vil vi kunne gå til Checkout på vores webshop for at sikre, at det virker som det skal. Her kan vi se, at den er fundet frem til de 5 nærmeste pakkeshops på den indtastede adresse. Det var alt for denne guide, og vi håber, at du har haft succes med integration af Shopify.